lige på nippet der. Og springe ud. Ja. Og der kan man se, at vi dækker måske ikke helt så godt som de andre. Det vi i hvert fald kan se, det er, at det bærer altså præg, at der har været meget svært her på et tidspunkt. Der er det ikke lukket helt så godt i midten der. Men ellers generelt, så vil det jo lukke ligesom, ligesom en kant, der står rundt her. Ja. Hvordan er det med Sankt Hans? Breder den så bare, eller kan man tage nogle stikninger? Man kan godt tage nogle stikninger, men det nemmeste, det vil sådan set være i september måned, hvis man har en tag, hvor man skal krave lidt op og løbe det. Og så kan det jo... Ja. Jeg har samtidig taget det med nogle vase, og så går der noget tid. Og de står længe i sådan nogle, og så begynder de faktisk at slå rundt. Ja, ja, og det kan de også godt. Så den, på den måde kan man også få lidt det ud af det. Ja, det kan man også. Ja. Ja. Det kan man høre. Ja. Og igen i den næste her også. Ja, og det er nogle store geranium, der står der. Og det, der står til, hvad skal vi så sige, til venstre for her, det er en benvæg, eller en vognmus hedder det også. Det giver altså sådan lidt højere, men stadigvæk er det meget tæt. Og hvis man ønsker, at den skal være lav, så gør man ligesom med lyngene, så klipper man den simpelthen bare ned. Den her, den er stadig til bare. Ja. Lidt så bare. Hårdt. Ja. Meget nemmere at være at gøre. Lad os gå lidt længere over her. Så er der sådan nogle med runde blade. Ja, larveører. De trives jo også særdeles godt. Og de trives særdeles godt over, hvor der er lidt tørt. Hvis man nu gerne vil have noget bunddække med noget mere kulør på, som dumper måske en gang imellem, ja. Så er der en stortenæg herovre, ja. Som... Ja, man kan næsten forestille sig, hvor et inferno blomster, altså hvor flot det er, når de står og blomster. Det er helt, helt fantastisk sted her, og det er ikke på nogen måde klippet eller noget. Det er selvfølgelig klippet ned i foråret, her tænker man det vestlige væk, og så starter man forfra. Men det her, det er sådan set færdigt med det, og den har store blomster, men med sådan nogle rødlilla blomster. Nu er den så slut fra i år, men så står den til gengæld med det der meget flotte løb. Og som også du kan se, der kommer ikke brugt af den her. Det, man så har puttet imellem, det er partisæbler. Og det er jo også lidt for partisæbler nu. Det, vi kan se, de er jo sådan helt næsten lidt, der er lagt på. Hvis når vi pusser den lidt, så bliver det sådan helt som en lagt. Og så med det der flot udvid. Den hedder Gorgius, og den kan man bruge til. Og det er jo altså også et vedhold, som skal bruge. Fuldstændig vedhold, som skal bruge. Der er selvfølgelig lidt arbejde. Det er ikke noget, der kommer her, så man er nødt til at passe lidt mere på det klippet ned om foråret, og med at lige få det vedligeholdt lidt. Men ellers, det er 90% af tiden, der er ikke noget arbejde med. Det er der ikke. Erik, nu vil jeg lukke dig med over